at man skal udlede af det her. At han har så abnormt en lyst og en trang til det her, så han bliver nødt til det. Eller som man siger, han kunne, altså han overgår bare ikke at have en kæreste. Nu læste jeg altså afsted, fordi jeg kan ikke, altså, jeg bliver nødt til at tjekke, det er en ting. Men, altså, kunderne står ikke og lytter til de andre kunder, altså, hvad er det egentlig, jeg laver her?